I denne film skal vi se på, hvordan vi logger os ind med vores brugeroplysninger på debatten på Glaukom.dk. For i den tidligere film, der så vi på, hvordan vi oprettede os som bruger, sådan at vi altså bliver registreret og kan deltage i debatten her. Hvis man ikke er registreret som bruger på Glaukom.dk, så kan man se debatten, men ikke deltage og kommentere. Når du er oprettet som bruger, har du mulighed for at logge dig ind. Det kan vi gøre ganske enkelt ved her under debatten at vælge debatpunktet. Herefter kommer vi ind til Glaukom-debatten, eller den side, som også hedder forum. Debatten rummer en lang række emner, og hvert emne er ligesom en debat i sig selv. Hvor den gamle debat egentlig bare var et emne, som blev debatteret ud af en lang række af indlæg, ja, så er denne her debat altså en lang række forskellige emner, som man kan deltage i. Lad os prøve at åbne debatten. Det gør vi ved at klikke her og vælge Glaukom-debatten. Og her kan du så se, at der er en række emner. Her trykstigning, kære medlemmer, ny debat osv. Vi kan se, at der er et indlæg, og vi kan se, hvor mange kommentarer der er til indlægget. Det er antallet af svar, der står her. For at deltage, ja, så skal vi først logge ind. Og det gør vi her over emnerne, hvor vi klikker på login og skriver vores brugernavn og adgangskode og vælger login. Sådan. Nu kommer jeg tilbage til forummet og kan åbne det igen her. Hvis du har et punkt, som slet ikke er debatteret i debatten på nuværende tidspunkt, ja, så kan du gå op og lave et nyt emne. Det kan være, at du ønsker at dele nogle erfaringer med et præparat, eller har nogle oplysninger omkring et forløb, du har været igennem, som du gerne vil dele med andre. Eller det kan være, at du har lyst til at få andres erfaringer, eller har nogle spørgsmål til andre medlemmer. Ja, så kan du altså starte et nyt område i debatten ved at lave et nyt emne. Jeg vil anbefale, at man ikke vælger at lave for mange nye emner, fordi det med tiden også vil gøre en del af debatten uoverskuelig. Hvis vi går ind i en debat, så kan vi gå ind her og vælge den. Og her kan vi så se indlægget. Vi kan se et svar, og vi kan se et hurtigt svar. Hvis vi vil lave en kommentar til det, ja, så skriver vi ganske enkelt her. Så når vi altså først er logget ind, ja, så kører det helt af sig selv. Når vi er færdige med at skrive vores kommentar eller spørgsmål, ja, så vælger vi svar. Sådan. Du har mange andre muligheder. Hvis du for eksempel har lyst til at få besked, når der er nogen, der skriver i det emne, som du også deltager i, ja, så kan du vinge af her. Ved hjælp af den e-mailadresse, du har opgivet til Glaukom, dengang du blev oprettet som bruger, ja, så vil der nu blive udsendt en besked, hvis der er nogen, der skriver inden for dette emne i Glaukom-debatten. Og det er altså også en god måde at nemt kunne se, hvad der foregår i debatten. Hvis du ønsker at få et lille ansigt på din bruger her, ja, så kan du gå op i højre hjørne her og vælge redigere min profil. Det er slet ikke nødvendigt, men det er en mulighed. Og gå ned og vælge upload avatar. Det er det, der betyder, at man vælger et billede til sin bruger. Jeg har uploadet et billede her, og så markerer jeg det område af, i det her tilfælde, mit portræt, som jeg vil bruge, og siger OK. Sådan. Lad os prøve at gå tilbage til debatten igen. Her kan vi se, at det seneste indlæg, der er kommet i debatten, er fra mig, og at der nu er kommet et profilbillede på de indlæg, jeg har skrevet. En sidste mulighed, som jeg også lige vil nævne, er, hvis vi går ind i et af de emner, vi har deltaget i. Her, hvor jeg har skrevet et svar, ja, så har du altså også her muligheden for at gå hen og vælge blyanten. For i den første halve time efter du har skrevet indlægget, ja, der har du altså mulighed for at skrive lidt mere til det, eller rette i det, hvis du har fundet ud af, at der er nogle fejl eller nogle oplysninger, der lige skal rettes til. Det har du altså i den første halve time efter du har skrevet indlægget. Derefter bliver ens kommentar eller indlæg låst.
Så med denne korte rundgang til glaukomdebatten, håber jeg, at du har fået et lille indblik i, at vi altså har med en debat at gøre, hvor der er mange emner, og hvor at hvert emne er en debat i sig selv. God fornøjelse.